verso dolu. Nej, vi skal lige først have lavet mere plads. Der er ikke mere. Jamen, de kan ikke lade det. Hvor fanden skal de så være inde? Hvad? Hvor fanden skal de så være inde? De har ikke mere plads. Jeg kan ikke lægge derinde på fanden. Du kan blive med i halen. Få den væk. Ja. Nu. Og jeg skal lige køre ned.
Пошел?